Jeg har fortalt et mål i en vis fart. Ellers skal jeg personligt sørge for, at du har spillet din sidste forestilling på dette teater. Er det forstået? Jamen, Helgersvogn, hvor skal jeg få brænde fra? Lad mig se, hvor vi skal få brænde fra. Lad mig se. En lille kanin. Nej, så tak. Jeg vil tage den her. Eller, tag ham der først. Ja, han er perfekt til nakken. Nej, Nu! ja! Jeg vil ikke dø, nej! På bålet med ham! Nej, jeg er bare en lille dukke! Jeg er bare halvanden dag gammel! Nej, tilgiv mig, herr teaterdirektør! Jeg lover, jeg vil aldrig sætte mine ben i teater igen. Aldrig, det lover jeg. Jeg er jo bare en lille dukke, som ikke har nogen som helst venner i hele verden. Nej. Jo. Jamen, det var da forfærdeligt. Jamen, det kan man jo ikke. Så